Er det nogen, jeg kan slække fiser på? Ja, fanden ja. Jeg er altid frisk. Det er bare død lækkert, ikke? Spørg for satan. Du skal klappe. Gud, ej. Det gider jeg ikke. Det er da også træls. Det er det der. Det er det der. Ja, fanden ja. Jeg lugter min hund i røven. Så er det ikke andet, du bare går til den. Jeg glæder mig. Jeg lugter min hund i røven. Ja, men sådan er jeg. Lad være med at pille dig i tidskonen. Så lad det være med det der. Tillykke, du må nævnes. Det er eneste, jeg mangler. Jeg lugter min hund i røven. Det gør altid. Det gør også i bil, det er jeg ligeglad med. Den pligten er ved at eksplodere. Jeg kan ikke klare mere, men... Jeg gider dig ikke mere. Jeg synes, du lugter. Det er da også træls. Det er det der. Det er det der. Er det nogen, jeg kan slække fiser på? Så lang en. Kæmpe lang en. Nå, okay. Spørg for satan. Er du smadret i bær? Nej, hvor du vil! Nej, hvor er du vil! Bare de sygeste, vildeste tænder, mand. Det sælger sig. Hund i røven. Det kan også købe fucky toggy. Ja, fanden ja. Jeg har pengene med. Det kan også købe fucky toggy. Det vil jeg helt gerne. Tillykke, du må nævnes. Jeg glæder mig.